Godmorgen. Så er klokken 9. Jeg har væltet rundt her halvanden time og lavet video søvndrunken. Det gider jeg jo ikke, fordi jeg er så ikke noget morgenmenneske. Men jeg vågner altså lidt over 7 i dag. Og står op lidt her lort. Men jeg tænker på, jeg har jo også smidt en Scalectric racer. Jeg købte sådan noget Scalectric racerbane på flere tusind kroner. Det smed jeg bare i skraldespand. Smed jeg bare i affald. Det kan jeg jo også gøre med de tegneserier. Der er så 72 tegneseriealbum. 72 gode tegneseriealbum. Jeg kan også bare gå ned og stille dem ned i skraldrummet, så er jeg jo af med dem. Så behøver jeg ikke gå og spekulere på, hvad jeg skal med dem. Jeg tænkte på, at jeg lige kunne kigge igennem, om der nu var nogen, jeg godt tog at læse op på til YouTube. Jeg har jo købt nogle af de album her. Nej, jeg har købt to album, købte jeg. Der ligger to album hernede, men jeg bliver så stille mit kamera. Jeg kan ikke gøre alle de ting med en hånd her. Nej, det blev nødt til at ske noget. Altså, det er selvfølgelig, jeg mister selvfølgelig 1000 kroner eller 1500 eller sådan noget. Det gør jeg, men på den anden side kommer jeg også af med de ting. Jeg har ikke været nede i Lyngby mange år. Jeg har ikke overskud til at... Der ligger sådan en tegneseriebutik. Jeg har ikke overskud til at skække cyklen ned nu her. Og skal til at sælge tegneserier. Min mor er næsten 80 år gammel. Jeg vil heller ikke bede min mor om at gå og slæbe rundt på det her. Så vi kunne lige kigge dem igennem, og om der er noget, jeg tør lige så op, så lige gå ned i skraldrum og kylde dem ud. Men der er altså to, der kan altså godt være for 2.000 kroner tegnet altså en bum her. Der er altså gamle Tintin her. Yes, jeg lægger min ryg kamera. Lad os bare lægge kamera, hvad er det her? Der er Tintin og sådan noget, men jeg kan ikke læse det op på YouTube. Det kunne jeg godt tænke mig at læse dem selv. Det kommer jeg så ikke til alligevel. Der er Tintin. Og kan vi ikke læse det her? Blå Lotus. Altså, hvis det er den første udgave, jamen så... Første oplag. Ej, jeg skal lige passe på, hvad jeg laver her. Fordi hvis det er første oplag, så er det... Jeg tror ikke, det er den første. Hvis det er den første udgave, jamen så er den 1000 kroner værd. Jeg tror ikke, det er det. Det er så et første oplag af et andet tryk. Yes, det ved jeg nu ikke. Altså, det er åndssvagt at smide et Tintin ud, som er... Man kan starte med at smide nogle af dem ud, og nogle af dem, jeg skal læse. Yes, den lille Margarita vil jeg godt have læst dem alle sammen. Den lille Splint. Altså, den kan jeg ikke læse op. Og Spirillen, sådan en der, kan jeg heller ikke læse op på YouTube. Så er der sådan nogle Julius Verne. Den farfulde ø. Der er lidt synd. Der er lidt synd at smide ud, specielt når jeg er glad for tegneserier. Den er fra 1977. De er altså gamle, de her. Så er der en Julius Verne også her. Så er der en Valhalla. Man kan ikke begynde at læse dem op. Jeg har gjort det gamle dage. Så er der en Anders Sand også her. Der er en Anders Sand. Man kan ikke læse det op på YouTube. Yes, så er der Lucky Luke. Alle de gode der, gamle der.
Men de er altså også gået i stykker, og nogle af dem kan altså godt, hvis det er sådan en første udgave. Og mere Lucky Luke. Og Asterix. Og Asterix, det er jo flip og flop. Det er dem, jeg godt kan lide, og er sjove her. Det er altså lidt sødt at smide dem ud. Det er det, men jeg kommer altså ikke, hvis jeg ikke gør det, så kommer jeg aldrig af med dem, jo. Så kan jeg jo sige, at man kan godt bruge det. Jeg kan godt lide tegnesager, men så må jeg læse det på biblioteket. Så mere Asterix her. Asterix. Jamen, det er så muligt. Asterix, det der Garfield. Jeg kan ikke læse det op og begynde. Det kan så godt være, at det er en Tintin til 1000 kroner, jeg smider ud, men det er så bare ærgerligt. Jeg har mistet en halv million kroner på min online-lån og 100.000 kroner på alle de ting, jeg smidt ud. Lucky Luke, Yankee and Moe, de fire æser, smølferne. Men der er ikke noget, der var godt nu ved, der er så måske for... Ja, der er så 72, men ikke der er for over 1000 kroner. Altså 10 kroner stykket skulle man nok kunne få. Men man får altså ikke så meget for det. Man går ned i en tegneseriebutik. De giver altså ikke 50 kroner stykket brugt. Så man kan godt være, at jeg har fået 500.000 kroner. Men det fik jeg så ikke. Altså jeg har også gået og drukket. Jeg har brugt flere 100.000 kroner op i byen også. At jeg så lige smider for 1000 kroner tegneserier ud, det er altså slet ikke småt. Det er jo ikke det, det drejer sig om. Det er ikke pengene, det drejer sig om. Det drejer sig om, at jeg kommer af med dem. Jeg kommer af med dem, og jeg får nogle mindre ting at gå slet rundt på. Så jeg har altså også smidt, en skalelektrik togbane ud, eller jernbane ud. En skalelektrik racerbane har smidt ud. Jeg tror ikke, at det er en første udgave, men hvis det er det, jamen, så er det 1000 kroner værd. Og der står første oplag, det er nok ikke det. Det er så bare ærgerligt, det er så en Tintin første oplag. Jeg tror ikke, det er den originale, for den originale den har sådan et papbind, tror jeg. Jamen, der står første oplag, det gør der. Men det er nok ikke den serie. Det er ikke dem fra 60'erne. 60'erne, den er nyere, der er. Det er bare ærgerligt. Så er der sådan lidt fræk voksen, ikke? Også, det er sådan biblioteks. Nogle af dem er altså også biblioteksudgave her. Dem tror jeg ikke engang, dem køber de ikke engang. Så er der sådan en stor Prins Valiant her. De koster også rimelig meget her. Det er altså lidt sødt at smide dem ud, men jeg skal ikke til at have 100 af de her. Der findes over 50 af de her. Det koster over 10, men det er sådan en klassisk tegneserie, men det skal jeg altså bare ikke have. Fordi jeg vil godt være lidt mere mobil og sådan. Der er sådan lidt fræk voksen nok lige for. Ej, der er mange gode her. Jeg kunne ligge og læse de. Nej, jeg kan jo risikere, hvis jeg begynder at læse alle de her op til min YouTube-kanal, eller risikere at få min YouTube-kanal lukket. Der er mange gode der, men nu skal vi af med dem. Der er mange gode.
Men det skal vi ikke. Vi skal ikke have, flere hundrede kilo tegnesalbum. Så jeg bliver til at være lidt kold over for det her. Det gør lidt ondt. Det gør lidt ondt. Det smider jeg kan rigtig godt i tegnesalb. Det gør, hvordan siger jeg, nødt til at gøre et eller andet der. For at mit liv bliver mere mobilt, og mit liv løber og sådan. Så gå ned med tre tunge poser der, fordi jeg skal også tage købe kasser for, jeg skal bruge 200 kroner til kasser for at opbevare det der også. Altså, hvis jeg skulle til at gemme dem her, og flytte, hvis jeg skulle til at flytte med dem her, så skal jeg også til at købe sådan to kasser til de der. De koster 100 kroner stykke. Jeg har altså nok ting at slæbe rundt på. Jeg har både slæbt rundt, hvor husk, jeg har gået sidste 15-20 år, og slæbt rundt på 10.000 af ting, og jeg er jo træt af det. Så nogle gange har jeg bare lyst til at smide lortet ud. Altså det har jo selvfølgelig en værdi, det har det, men det er ikke det, det drejer sig om for mig lige nu. Det drejer sig ikke for mig, der er på 1000 kroner her, det er muligt. Men jeg har altså ikke noget bil, jeg har ikke bil at køre på, jeg kan ikke lige køre ned til Lyngby til en tegnesalbutik. Spørg om de kan købe det her på 500, det har jeg ikke mulighed for det. Så jeg simpelthen ned og smider det ud. Så det er lidt ærgerligt, det gør lidt ondt, det gør det. Men altså, det jeg har mistet flere hundrede tusind, jo. Men så må vi lige tage et glas cola og styrke mig på. Ej, det er fint nok. Jeg samler på de her Anders Sander lige nu for sjov skyld. Så man skal så ikke til at samle også på Jumbo-bøger og Onkel Joachim og alt muligt. Der er flere hundrede forskellige, jo. Så hvis jeg skal have noget, så noget, jeg kan bruge til min YouTube og læse op. Så der er også masser af andet her, jeg skal af med her nu, men nu starter lige med dit album. Smider ikke det. Dem her har jeg ikke læst. Nej, dem her kan jeg læse. Simpelthen, jeg sidder og læser dem op. Det kan jeg så ikke gøre med de album, det tør jeg ikke. Der er også en masse Onkel Joachim. Hvad hedder de, Jumbo-bøger og sådan noget. Yes, men de ryger altså ikke ud lige nu. Så, det gør lidt ondt, det gør det. Smid dem, jeg kunne selvfølgelig også have gemt dem. Jeg kunne gemme dem og læse dem de næste par måneder, så smid dem ud en efter en. Det kunne jeg, men det gjorde jeg så ikke. Fordi så sker det ikke, så kommer jeg jo ikke af, men det har jo taget et år inden jeg læste det der. Når jeg, hvis jeg læser en om ugen, jamen, så er det jo så tager to år at læse. Fordi jeg får ikke rigtig læst så meget lige nu. Mit liv står jo nærmest 100% stille. Ja. Så nej, men nu er jeg så besluttet mig for, at jeg skal ikke have nogen tegnesalbum, fordi de er simpelthen for tunge og store. Og jeg skal ikke bruge... Jeg skal ikke til at bruge 10.000 kroner på at købe tegnesalbum. Jeg kan bruge 100.000 på det også. Så jeg kan bruge, man kan selvfølgelig også have givet dem væk, men det gjorde jeg så ikke. Så det er lidt ærgerligt, det gør lidt ondt, det gør det. Men jeg har også haft de her Anders Sandblad liggende her flere måneder, jeg får dem jo ikke læst, jo. Så det vil jeg gøre, jeg lige tager nogle sko på, og så vil jeg gå ned og smide dem ud.